går lige på Krammermarkedet i Ringsted, og det er rigtig dejligt vejr den her lørdag. Og den store kirke. Kan du høre kirken, Marie? Det er hyggeligt med Krammermarkedet. Hvad skal jeg? Hvad er det, der er også bøger, Marie? Du siger bare, hvis du ser noget, du godt kunne tænke dig. Der er masser af bøger. Hvad siger du? Sættekasse, der kunne males. Åh, ja. Men altså, vi har så meget, skat. Ikke, Sofia? Vi har så meget, men det er hyggeligt at være sammen. Det er det vigtigste. Du siger bare, hvis du ser noget med, ikke? Dukker. Ej, det var nok. Skal vi høre, hvad de koster? Mm. Okay.